kommer aldrig nogensinde ind i det her mål. Det kan jeg godt sige dig. Men hvor er I henne alle sammen? Vil I komme og være med? Hvorfor er I alle sammen så skide stenet? Det skal jeg sige dig. Det er fordi, det ikke får en motion. Det er en ond cirkel. Fødevarebestyrelsen anbefaler, at børn og unge er fysisk aktive 60 minutter, mindst 60 minutter om dagen. Motion fremmer også indlæringsevnen, og den forebygger alverdens sygdomme. Aktiviteterne skal være af moderat intensitet og kan opdeles i kortere perioder, som for eksempel 4 gange 5. Nej. Man skal jo til sport, fordi man synes, det er sjovt at få nogle nye mennesker at være sammen med sine venner. Og fordi man har lyst, og så bliver man jo også klar til strandsæsonen. Ja. Og som vi altid har sagt, ingen sved! Altid fed.